I det nordlige Etiopien ligger den lille by Lalibela. Den ligger isoleret og omgivet af store bjergsletter. Men byen er verdens næststørste pilgrimsmål. Afrikas svar på Jerusalem. Overalt er der spor, der viser, at her ligger en stor helligdom. Den koncentrerede del af helligdommen består af 12 stenkirker. De er alle hugget ud af det store bjergmassiv. En for en er klippeblokkene hugget fri, og derefter er kirkerummet hugget ud. Kirkerne er 15-16 meter høje, og de bruges dagligt til kirkelige ceremonier, og pilgrimmene kommer langvejs fra. De fleste kommer fra de afrikanske lande. Den mest kendte af de 12 kirker er Sankt Jørgens Kirke, som har et karakteristisk korsformet tagrendesystem oppe på taget. Kirkerne er fyldt med symboler, korsformede vinduer. Og alt ses mange forskellige slags kors. Og uden for enkelte af kirkerne er der også korsformede døbefonte. Kirkerne er nu på UNESCOs liste over bevaringsværdige kulturområder, men økonomien er dårlig, så det er svært at sikre bygningerne for eftertiden. Enkelte kirker som denne er der blevet dækket over med store sejl, så den værste forvitring kan holdes i skak. Løsningen er valgt, så det er let at se, hvad der er nyt og hvad der er gammelt. En evig diskussion om, hvordan man skal restaurere tingene. Etiopien har valgt denne måde.